Så velkommen til den her video. I dag skal vi se Smatson Olga. Noget brænde til et bål. Så skal vi bare få det grimme bål tændt. Nu skal I bare se, hvordan en rigtig vildmand gør det. 2000 years later. Ja, det tog kraft, for det vendte mig også sin tid. Nu kan vi endelig varme den tomatsuppe fra Moe. Hold da op, det ligner sgu da flaskes tønski på en prik. Det lugter sgu også lidt sådan, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvad fanden var det, der sagde sådan? Ja, det var jo nok en ule af din fatsvage hemorrhage. Ja, det var kraftpattevandet med ikke en ule. Hvad fanden var det? Altså, far, har du et rumvæsen, eller hvad fanden skete der? Nej, det skulle da fordi jeg er pissehammerende sulten. Jeg har ikke spist i 12 minutter. Jamen, så går du i gang med at æde dit felas. Føj for helvede, hvordan fanden kan jeg stadig lugte, at du fik fransk hotdog for 2 uger siden? Ja, det skulle da stadig, fordi du ikke har købt mig en ny tandbørste, din fede røvhulsbetændelse. Nå, nok om det. Nu er det vist også tid til, at vi skal sove. Nå, fuck det. Jeg sover sgu bare udenfor. Smatson Olga. Kan I så komme ud herfra? Nu skal jeg sgu se bagdysten. Hvad fanden er der overhovedet for noget lort, du siger? Ja, er du blind eller hvad? Skulle da i gang med et træningsprogram, din fede fløkar? Altså, hvorfor overhovedet gå i gang, når du ved, det aldrig vil virke? Ja, det kan jeg da godt ved, men du skal måske også til at tage dig lidt. Du ligner efterhånden en, der skal have syvlinger. Hvad fanden snakker du om? Jeg skulle da i topform. I går der gik jeg sgu da op ad trapperne. Hvad fanden snakker du om? Du kan sgu da ikke engang bøje dig ned uden at knække din rygsøjle. Nu skal jeg sgu bevise det, din romkugle. Au for helvede, frøken Fedtbjerg, handle noget Voltaren-creme. Du skal simpelthen til at komme i bag og forme din facesæk flø. Ja, det må sgu blive i morgen. Ej, det bliver fandme ikke først i morgen. Som du kan se, er du allerede ved at presse huset sammen, du din fede fedtsæk. Du kan få en cheat day om fredagen, hvor du godt må få fransk hotdog. Okay, fint så. Så start lige med at lave nogle armbøjninger. Det kommer du kraftedeme til at fortryde. Du er jo en klam fedtsæk, så du starter sgu med 100. Er du skudt i hovedet i din spasserpik? Det bliver fandme aldrig til noget, det her. Hold da din kæft, du vejer dig selv en halv blåval. Nu ikke så mod sniksnak, og så bare kom i gang, din fede røvspræk. Hvor lang tid tror jeg, der går, før hans hjerte holder op med at slå? Han er sikkert allerede død. Jeg kan sgu ikke høre ham. Armbøjninger og min bare røv. Ved I hvad, jeg kan sgu slikke mit røv. For hvad fanden laver du, din dovne køde? Jamen, jeg har jo sagt dig bagdysten, og jeg vil sgu hellere gå glip af din fødsel, end jeg vil gå glip af det. Ved du hvad, nu er du selv uden om det. Nu rører du sgu ud på en cykeltur. Så kan du sgu bare sætte det op, uden den presser sammen, tak. Ja, jeg kan sgu ikke love noget. For satan, jeg skulle da glemt at lave Olgas bremser. Nej, for helvede! Smatson Olga. Skynd jer nu for helvede, I møgsvin. McDonald's lukker om et kvarter. Sig mig en gang, far, din stomipose sprunget ud over bilen. Kom så, afsted. Hvad fanden er der lige sket for vores bil? Jeg gjorde den sgu da rent i forgårs. Hvordan fanden kan du allerede skidt ud over det hele? Så slap dog af, mand. Flæskes røvhul er sgu da mere beskidt end det. Du kan sgu da bare lade være med at servere din mors klamme millionbøf, som alligevel smager marineret hemorrhide. Hvordan fanden i helvede har du kunne skide igennem sædet? Jamen det kan du sgu da takke din mors klamme millionbøf for. Og hvorfor fanden har du knavlen næsten nullet blandt selvslik? Det var sgu da midt din klamme ostebolle. Vi kører kraftpattevand med ikke nogen steder hen, før den bil den er lige så ren og glat som min mormors røvballer. Hvordan fanden kan en røv 88 dage være glat? Ja, det skal vi kraftedeme ikke snakke om nu. Nu skal vi bare gøre den klamme bil ren. Så er det fandme bare at komme i gang, unger. Hvad fanden er det, du laver din evnesvage rullepølse? Nu bliver bilen jo bare belortet igen. Ved du hvad, nu gør vi det sgu bare den hurtige måde. Nej, hvad fanden laver du? Ej, nu er jeg fandme på grænsen til at sælge dig til at adoptere et barn.dk. Nu henter jeg haveslangen, og så får vi det her overstået med det samme. Altså, har du fået fedtbedækket hjernen, så tænd du det vand. For helvede, I satans. Ja, det betyder sgu da ikke, du skal sprøjte mig i hovedet, din fede retarderet spejpøls. Altså, hvor mange hjerneceller kan du lige have mistet, efter du slog hovedet ind i moren, der er født dig? Hold da op, jeg bliver sgu nok lige nødt til at slukke den. Ja, i bil blev der i det mindste vasket. Ja, det er lige før vi er lige så gennemblødt som dig, når du tager sokker på. Dit, det er bare sved. Og hold da din kæft. Du kan da ikke engang selv få din BH på, uden den springer. Nå, nok om det. Lad os komme afsted. Ja, det tog kraft på, at du vendte mig også sin 10 at rengøre den bil.
Madsen, Olga. I dag skal de 4 fede svin på ferie. Hvad fanden har I gang i små fede flæskesvær? Vi skal sgu da kun være væk i 1,5 dag. Nu slapper du kraftedeme af dit fede delleværk. I det mindste har vi ikke pakket 14 års forbrug af gifler ligesom dig. Ja, nu bare pak jeres klamme bamse eller et eller andet. Vi skal fandme afsted nu. Altså, hvad fanden er der galt med jer i fede svin? Det er sgu da ikke fordi, vi skal flytte, vel? Nu holder du kraftedeme kæft i en fede kaloriecontainer. Du ved